Hej alle sammen, jeg er Lisbeth Skræk, og velkommen til en ny video. Så er klimatosset tilbage. Back in the office. Jeg har startet den her serie. Vi kalder den for klimatosset, fordi I love that work. Jeg vil gerne takke alle, der har set, liket og skrevet kommentarer. Altså, det er så fedt. Jeg er så glad for det. Hvis man er ny og tænker, hvad er det her? Så velkommen til. Mit navn er Louise. Jeg er 20. Fylder 21 om en uge. Og jeg har hele mit liv været et miljøsvin uden at vide det. Sådan ligesom ude, ikke? Jeg fik et chok sidste år, da jeg begyndte at snakke omkring miljø. Tænker, jeg har været sådan her hele mit liv. Og jeg synes selvfølgelig, det er sindssygt spændende. Og jeg vil også bare godt blive bedre til det. Derfor har jeg lavet en her serie, hvor det er, at vi alle sammen kan prøve at blive en lille smule bedre til at være nogle klimatosser. Og så har jeg sgu været en tur på Roskilde. Og hvis der er noget, Roskilde er brygtet for, udover voldtægter, forbrydelser og alkohol, så må det da være skrald. Det har været i alle aviser på samtlige Facebook-opslag. De handler omkring skrald på Roskilde Festival. Hvordan kan de unge gå inden til klimastrejke og pjekke fra skole for at komme og sige, at vi skal være bedre for miljøet? Så er de på Roskilde Festival, så gør de sådan her og strykker de sig bare i hegnet og smider det alle steder. Og jeg tror, der er en tendens til, at man synes, det er fedt at være klimatosset, når man kan fri på skole og ikke så fedt, når man skal drikke. Og så tænker jeg, kan det virkelig være rigtigt? Og er det Roskilde Festivals skyld, eller er det gæsternes skyld? Altså, hvem har ansvaret? Og er det okay, at man sviner, når man er fuld? Kan man undgå det? Det er jeg taget ud for at teste. Inden vi kommer helt i gang, vil jeg fortælle omkring, hvilken Roskilde Festival gæst jeg er. Ja, jeg er den der dømmende type, der kommer udefra. Jeg hverken bor på Roskilde Festival. Det kunne I se mig der. Jeg drikker heller ikke rigtig noget alkohol, og jeg kommer for at høre musikken. Så jeg kan kun observere det udefra, jeg ved selvfølgelig, hvordan det er at bo der, men hvis man har boet der, og man har en holdning, skriv noget, så jeg glæder til at læse det. Jeg har sat mig selv på en udfordring, klimatosseudfordring, og den lyder på. Jeg skal være zero waste, jeg har i hvert fald ikke shoppe, jeg skal spise på miljøbevidst, og alt skrald, jeg modtager, som ikke kan genanvendes, det skal med hjem. Og det gider man ikke. Så skal man rave og slippe på den hele dag. Det gider man ikke. Så jeg var en dag på Roskilde Festival, levede som en klimatosse, og sådan gik det. Vi er kommet på Roskilde. Der er godt gang i scenerne allerede. Der er en masse mennesker herude. Det er pissefedt vejr i dag. Det var simpelthen forfærdeligt vejr i går. Så alle er glade. Det første, jeg faktisk bemærkede, da jeg kom til Roskilde, det var mit armbånd. Armbåndet i år er nemlig lavet af reusable plastic. Så so far, so good. Nu er jeg kommet ind i sådan en green hall, hvor der er alt muligt sustainable fashion. Og det her mindes jeg ikke, der jeg har set før på Roskilde. Så det er lidt spændende. Man kan shoppe utrolig meget på Roskilde. Der er simpelthen så mange fede butikker og rigtig mange gode tilbud. I den her, så sælger de bæredygtige produkter, og det synes jeg selvfølgelig er super fint. Altså, jeg synes ikke, det er noget, der er sådan er vigtigt, og det er ikke fordi, det var noget, jeg tænkte, woohoo. Men jeg synes, det er meget god idé. Altså, man kan sikkert købe det, for at købe det andet, men man køber jo stadigvæk. Og det var jeg jo ikke. Da jeg kom ud på den her green hall, så snakker jeg med en pige, og jeg fortæller omkring det her projekt, jeg satte mig selv på, og hun boede på festivalen. Hun sagde jo, så gik meget på miljøet, hun var veganer, og hun var der held og lykke. Vi starter ligesom så lidt ud, ikke? Tak for det, min ven. Nu er jeg sulten. Vi skal have noget frokost. Jeg skal mødes med veninde Emma, som bor her på Roskilde. Jeg tænker umiddelbart, at jeg skal finde det, der er mest klimabevidst. Så jeg tænker allerede nu, at det må være vegansk, der er det. Og måske finde et sted, hvor der ikke er nogen plastiktallerkener og sådan nogle ting. Så har jeg fundet Emma. Hun er hoppet bag kameraet, hvor hun gør sig rigtig nyttig. Og nu skal vi ind og have noget frokost. Og Emma er jo en ægte Roskilde-gænger, så hun kan nok anbefale lidt. Men jeg tænker, at vi skal finde det mest miljøbevidste, vi overhovedet kan. Så lad os gå af. Der er mange mennesker. Nej, se. At least 90% organic food. Sådan. Det må være godt. Er det der, hvor der står der 105? Hvad er det? Det ved du ikke. Vi er virkelig på udebane. Vi er ikke de største klimatosser, der findes. Ind i foodcourtet var der på næsten alle stande sådan nogle skilte, hvor der stod CO2-barometer. Lige her anede vi ikke noget, altså hvorfor og hvordan der var ledet sig CO2 i forhold til mad. Men vi tænkte, at det var bedst at købe de ting, som udledte mindst CO2. Og det var helt vildt så meget forskel, der bare på kødretter og de vegetariske retter. Og også bare forskellen på kødet, altså oksekød udledte sindssygt meget CO2. Og kyllingekød var faktisk ikke så slemt. For alle skiltene, næsten alle skiltene, så står der, hvor meget CO2 måltid udleder. Vi har lige snakket med en madbod og været sådan, jamen CO2, altså hvordan er det? Og det er der vist ikke rigtig nogen, der ved. Men her har vi fundet den laveste inde i foodcourt, en veggie dog, 0,1 CO2. Tror du overhovedet smager godt? Men det må være den, der er der, og jeg håber, jeg kan lide det. Mops. Mops, mops, mops. Så har vi fået vores veggie dogs, og nu skal vi selvfølgelig have noget at drikke, og vi har fundet den her Økobar cocktails. 100% organic alcohol, 95% organic fruits and juices. Det bliver vist ikke meget bedre, tror jeg. Så har vi fået nogle drinks. Vi sagde derovre, at vi ville have det, der var mest miljøbevidst overhovedet muligt. Så vi gik væk fra alle kaffedrinksene og alle dem, der havde mælk i. Så vi har fået en rabarber organic vodka. Pisse dyrt, men vi håber, de er gode. Så det her, det er allerede hit. Det er sikkert, det kan ikke gå galt. Men det her er vi lidt spændte på. Det smager meget godt. Det smager hotdog. Det smager sundt, men det smager heller ikke sådan
Så når man tænker, salat, fedt. Så er vi i hvert fald med at spise. Vi har brugt det her, som faktisk bare det smager af deres aftenvand. Vi har spist hotdogsene, og jeg synes faktisk, det smager rigtig, rigtig godt. Jeg er meget glad og tilfreds. Emma, ikke lige så meget. Vi er enige om, at brødet og dressingen var møggod. Og jeg synes, at de der frikadelle falafel ting var ret gode. Emma ikke så meget. Men alt i alt synes jeg bare, at det var rigtig godt måltid. Og jeg er glad, at vi prøvede det, fordi det var sådan en ting, jeg aldrig havde taget, hvis ikke fordi, at jeg satte mig selv på den her udfordring. Så det er godt. Jeg elsker kød. Og det ved I også godt. Jeg kan komme i tanke om mange ting, der smager bedre end en stor bøf eller pepperoni pizza. Og jeg tror egentlig ikke, at de her skilte kommer til at gøre en stor forskel. Jeg synes faktisk også, at de kunne markedsføre lidt bedre, fordi jeg fandt ikke en skid af det. Så jeg tror ikke, det gør en stor forskel. Jeg skal også være ærlig at sige, havde jeg nu cravet pepperoni pizza, og der var det på Roskilde Festival, så havde jeg købt det uanset, hvad der stod på det der CO2-barometer. Men tit og ofte, når jeg skal ud og have noget mad, så er det ligegyldigt, hvad jeg skal have. Jeg kan bare ikke vælge de der så mange gode alternativer. Og så synes jeg, det er mega fedt, at man kan kigge på sådan nogle ting her. Og jeg synes, det var super interessant, og jeg så håber, der kommer mere og sådan noget, for jeg synes faktisk, det var virkelig spændende. Og så fik man også ligesom prøvet noget nyt. Nu vil vi gå en tur på camping, ud i campingområdet. Campingområderne. Det er jo sådan et sted, jeg ikke ville komme frivilligt, men det gør vi nu. Så er vi ligesom lidt ankommet. Der dufter dejligt. Fed musik. Eller ironi kan forekomme. Vi skal til L. Det er simpelthen L, for jeg ved min løftegn. Og vi skal også til Pigernes Camp. Kæft, hvor er det bare larm. Jeg har aldrig boet på Roskilde Festival, men jeg har altid hørt, at L skulle være det værste sted. Og på buskrald, ikke? Everywhere. Så jeg må godt være venstre. Hva? Jeg vil gerne være her. Ja, det godt. Vi er kommet i Natashas og de andre Pigernes Camp. Det er din første år på Roskilde. Ja, det er min første år. Hvad synes du om det? Altså, jeg synes, det er grineren, men jeg har også haft meget brug for at sove. Og hvad tænker du om alt det der med affald og sådan noget? Er det et problem, eller? Jeg synes, det er... Altså, helt ærligt, når jeg går rundt... Når jeg går hen og kigger rundt, så er jeg sådan der, fuck, hvor er det ulækkert. Ja. Altså, helt ærligt, jeg tænker... Men jeg tænker måske ikke så meget ordentligt, når man er ild. Nej, men når man er... Men når man er sådan lidt fuld-agtigt, så tænker man ikke rigtig over det. Fordi man jo selv, man er jo helt ærligt selv med til at lave det. Jamen gør du noget, hvor du tænker, nu gør jeg noget for miljøet, eller lever du her bare? Det var svært nok. Jeg tror, at rigtig mange festivalsgængere er ligesom Natasha. Og skrald, det kan vi ikke undgå. Altså, vi er på festival, og vi er derhjemme. Det tror jeg simpelthen ikke. Og jeg synes det er okay, at man sviner, så længe man rydder det op. Altså, det synes jeg, at man skal. Du synes, hvis du hjemme hos dine venner, og du får en cola, så smider du ikke bare dåsen på gulvet. Altså. Så selvfølgelig skal man have det sjovt, og hvis man lige har lyst til at lægge ting der, så må man gøre det, så man samler det op senere. Det her er området, ikke? Det synes jeg, det klammeste, jeg nogensinde har set. Der var så meget skrald. Nej, I forstår det slet ikke. Man skulle have været der. Nej, det synes jeg, var glad for, at I ikke var der. Heldigvis er der også andre områder, som er lidt bedre, end andet det område, der hedder Clean Out Loud. Vi er kommet til Clean Out Loud området, som er her, hvor Emma bor i år. Det er det simpelthen. Og det er faktisk rart, at du bor her. Det er første gang i år, jeg er lidt mere voksen og ansvarlig, og tænker selvfølgelig med på klimaet, imens jeg har det sjovt. Fedt. Det lyder godt. Det er godt. Du plejer at bruge de her skraldecamps. Det gør jeg lidt, ja. Kan du mærke en stor forskel på her? Ja, det synes jeg. Jeg synes folk, de er gode til at rydde op efter sig selv, og de gør en indsats for lige at samle op og sørge for, at der er pænt. Her har vi Recycle Station. Og det er jo genialt, ikke? Så smider folk det i containerne, der er beregnet til det, i stedet for at smide det på jorden, ikke? Og her, der er også mange gode events. Hvis man nu er til at drikke lidt øl, så i stedet for at lave den gode, klassiske ølstafet, så laver man ølsorteringsstafet. Så sorterer man dåser, samtidig med, at man løber og drikker øl. Det kan vi godt lide. Og det vil jeg godt sige til de folk, der sidder og skriver sure Facebook-opslag omkring, at klimatosserne ikke tænker på miljøet, når de kommer på festival. Det er der rigtig mange, der gør. Vi har været rundt og se campsene, og jeg har faktisk lige snakket med en Peter Freja, som arbejder med alt det med miljø inde på Roskilde Festival. At snakke med Freja var mega interessant. Vi snakkede om det her med de her CO2-barometer, der var inde i food court, og hun fortalte, at der er nogle eksperter, der sidder på regnet på, hvor meget CO2 udleder en gulerod, hvor meget CO2 udleder til andre oksekød, hvor meget udleder steg på panden, og har ligesom lavet hele den her beregning. Så det er i hvert fald det, at de her banner har vist. De her kopper, man får alle sine drinks i, er genanvendelige kopper. Når du køber dem første gang, så koster det 5 kroner. Så
kan du selvfølgelig vælge at være ligeglad og lægge det et eller andet sted på købe ny, det koster 5 kroner igen. Men du kan også gå og aflevere det, eller aflevere det til nogle pantsamlerne, og så får de så 1 krone i pant. Og hvis du har købt den der for Tuborg af, så er det faktisk noget Tuborg har lavet på alle festivaler. Så den kop jeg har drukket af, er der også nogle på Tinderbox, der har drukket af på Northside og alle de her ting. Så bliver de stablet op og kørt i sådan nogle kæmpe vaskemaskiner, og så kan man bruge dem igen. Og det synes jeg faktisk var ret nice. Det samme gælder for shotglas, de koster også nogle penge, når du køber det, og du får også noget pant for, at du må aflevere det. Der er ingen sugerør i år. Hvis man skal have sugerør, så er det lavet af pap, og så koster det vist lidt ekstra, men altså udgangspunkt er der ikke sugerør. Og så fortalte hun mig noget, som gjorde mig rigtig glad, fordi inden jeg snakker med hende, rendte jeg faktisk rundt med sådan en rekorderlig dås. Det havde jeg fået noget i Emma's Camp, og jeg tænkte bare, yes, det kan jeg sagt. Der er pant på, genanvendeligt. Og så ser jeg, at de fra Tyskland, så der ikke er noget pant på. Jeg tænker, det er bare løgn, så skal jeg slippe rundt på den her hele dag. Men Freja fortalte mig faktisk, at de har indført noget Roskilde-pant på de her tyske dåser. Så man får ikke sådan rigtig nogen penge igen, men de sørger for at genanvende dem, hvis man samler mange, så får man altså nogle penge for at aflevere det. Så det var jeg glad for, at jeg kunne aflevere min dåse til en pantsamler, og så var jeg videre i verden. Så jeg har intet affald med hjem endnu. Jeg er meget stolt af mig selv. Eller, jeg er meget stolt af Roskilde, tror jeg. Og nu skal vi høre noget musik. Jeg fatter ikke, folk kan bo i det her. Åh, er der stik op? Is! Det er det mig hver dag. Nu er det blevet aften. Tara og jeg har været rundt og se på pladsen og høre lidt musik. Og nu skal vi have noget aftensmad. Og det er lidt af et større projekt. Vi vil prøve at tjekke de andre madsteder ud, nu vi har tjekket det første sted. Og Tara har en kæmpe craving for butter chicken. Jeg skal have det. Jeg kan godt regne ud, at det går ikke med min challenge i dag. Så vi må finde noget. Ja, jeg bliver også lidt misundelig. Så jeg må finde noget lækkert vegansk endnu en gang. Og vi har stadigvæk koppen med rundt. Og vi deler den for så miljøbevidst, det er vi. Vi har fået vores mad. Jeg vil have pasta og pesto. Har glædet mig til det. Og kommer der op. Og i rent panik siger de, der ikke er mere. Så jeg har fået sådan en tomat edition. Så det er godt, at jeg har undgået det. Men det her, ikke? Det er bare pisse kedeligt og pisse stærkt. Jeg fortryder, at jeg ikke bare valgte et sted. Eller eventuelt bare pasta og pesto boende var ved siden af. Men valgte et sted, hvor der var sådan god vegansk mad. Der er emballage, plastik, der skal slæbes med hjem. Så det er faktisk bare virkelig øv på øv, det her. Så er det blevet sent. Jeg er hoppet over for at hente min taske med min trøje på. Og det betyder også, at jeg endelig kommer af med den her pastaskål. Altså, jeg har slet tro på den her tallerken. Hele aften, i hvert fald lige siden jeg fik den, ikke? Gik jeg råd på den der. Folk kiggede. Der var mange, der var sådan der, hvad det? Og her er der proof. Da jeg skulle have min garderob, så kom jeg med den der, og jeg måtte sådan lidt stille den, og så måtte jeg gå hele vejen tilbage igen for at hente den, for jeg skulle jo have den med hjem. Heldigvis er der en plastikpose med hjemmefra, for jeg var prepared på det her. Så jeg kan pakke den ned i der, og så kan jeg slæbe rundt på den, så jeg ikke skal holde rundt med. Ja, for det er ikke så lækkert. Og ja, det er det der Wu-Tang, der spiller lige nu. Det lyder sgu ikke skide godt. Det lyder forfærdeligt, faktisk. Så er jeg kommet hjem, eller jeg kommer hjem til min familie, fordi min familie bor ikke så langt fra Roskilde. Så hvis jeg skal hele vejen til København, så kan jeg sove her, og det er fucking nice. Jeg er også taget tidligt hjem, men jeg gad sgu ikke mere. Det var koldt, jeg var træt. Gav jeg også lidt mere op på min pastatallerken. En ting med hjem. Hold da kæft, det er godt gået. Jeg er mega overrasket over, hvor nemt det var for mig at være klimatos på Roskilde. Og jeg selvfølgelig, jeg filmede kun en dag, jeg boede der ikke, blablabla. Men det var virkelig nemt, og der var rigtig mange steder, hvor alt var genbrug, hvor man ikke fik nogen plastiktallerkner, hvor der ikke var, altså så var det virkelig nemt. Og jeg er selvfølgelig klar over, at det er fuldstændig noget andet, når man bor der, og jamen det ved jeg godt. Men jeg vil sige, når man kommer bare skal opleve det, så synes jeg, Roskilde har gjort det rigtig svært for en at svine. Jeg vil sige kæmpe skud til Roskilde, det synes jeg faktisk er godt gået. Jeg vil også give et skud til gæsterne, altså fordi jeg så det her billede på Facebook, og man kan jo se en kæmpe forskel på, hvor meget de har ryddet op i kirken. Clean up nat områder, hvor vi vil vinde Emma boede, og sammenlignet med de der el-områder også, og der var rigtig meget affald. Så ja, selvfølgelig er vi ikke i mål, og selvfølgelig er der rigtig mange, der sviner, og man skal selvfølgelig bare rydde op. Altså, har du købt et telt, så har du teltet med hjem, eller så smider du det ud. Men nu har jeg prøvet at være en klimatræs på Roskilde Festival. Jeg vil meget gerne skrive ud, hvordan I synes, jeg klarede det. Og så vil jeg gerne sige, tusind tak, for at du så med i dag. Vi ses igen på mandag kl. 15. Hej!